En demonstration arrangeret af homoseksuelle i Moskva her til formiddag blev opløst få øjeblikke efter den var begyndt. De demonstrerende homoseksuelle blev fjernet med stor voldsomhed for øjnene af pressen. Det fortæller DR Nyheders Mathilde Kimmer, der var på stedet. De er blevet fjernet, da jeg gik lige præcis 20 sekunder fra de løftede et regnbuefarvet flag, og til de var væltet i jorden, tæsket i jorden af soldater. De er alle sammen kastet ind i en bus og kørt væk herfra nu. Der er ingen tilbage, udover journalister og fotografer. Jeg tror umiddelbart, var der ikke noget, de ikke har forsamlet mere end 25. De nåede at stille sig op lige i et lille bitte hjørne af den park, der ligger foran Statsuniversitetet. Og så nåede de at løfte et enkelt regnbuefarvet flag, og så fik jeg totalt demonstranter ned i hovedet. Dem, der gjorde modstand, de blev bare taget af fem mand, en i hver arm og ben, og så blev de båret ind i en bus, og de blev kastet ind i, at de er væk. Alle er væk. Vi står 200-300 måbne journalister fra verdenspressen og kigger på.